Jeg hedder Cecilie, og jeg går på sangskole på Producerlinjen på den rytmiske højskole. Jeg startede her for at få nogle værktøjer til, hvordan jeg kunne skrive og producere sange. Og udover at jeg føler, at jeg udvikler mig rigtig meget socialt og personligt, så er det også meget inspirerende for mig at arbejde sammen med mennesker, som ikke nødvendigvis laver det samme, men har samme interesse for musik som mig. Jeg er blevet helt vildt bit af at skrive og producere sange, så det vil jeg helt sikkert arbejde videre med efter det her ophold. Men udover det, så kunne jeg også godt tænke mig at